Jamen, velkommen til det, endnu en vlog, og igen velkommen til, Morten. Endnu en talk show. Lige præcis. I den her har vi også et kamera stående, der filmer live på, på vores YouTube-kanal, eller på vores Patreon-kanal. Så hvis vi begynder at svare på nogle spørgsmål, eller snakke udenom, så er det derfor, så ved I det. Men vi har et spændende emne, vi skal snakke om. Jeg har glædet mig til det her emne. Jeg har også glædet mig til det her. Jeg er ikke så meget ind i det. Men her for nyligt er jeg blevet sådan lidt mere interesseret i det her emne her. Og nu siger jeg forkert, men kryptologi. Kryptozoologi. Lige præcis. Ligesom zoologisk have. Zoologisk have, ja. Det handler jo om... Altså krypto betyder noget, som sådan er skjult. Ja. Krypt. Det er derfor cryptocurrencies, kryptovaluta, er jo skjult, I guess. Ja. Så det er jo sådan... Og zoologi, det er jo læren om dyr. Ja. Så det er læren om skjulte dyr, kan man sige. Ja. Eller mystiske dyr. Lige præcis. Som måske findes eller ikke findes. Mystiske... Lige præcis. Uhyre. Ja. Og altså, man kan jo hurtigt give det et par eksempler. Det er jo bare, altså, Loch Ness-uhyret. Jamen, dem kommer vi alle sammen ind på. Yeti. Yeti, Bigfoot. Han er forstået her. Lige præcis. Altså, der er så mange. Og vi skal snakke lidt om... Ja, altså, snakke lidt om det generelt. Hvad ligger der til grund for kryptozoologi? Og hvorfor er det interessant for os her hos Overnaturligt? Det er også fordi, at ja, altså, måske er der nogle af de her dyr, der er... Altså overnaturlige. Måske er de slet ikke naturlige. Men altså det kryptozoologi ud på, det er jo ligesom, at man mener, at de her dyr eksisterer, men de er bare ikke blevet opdaget endnu. Og det er så læren om at ligesom opdage dem, kan man sige. For at bevise, at de eksisterer. For mig personligt er det jo et vildt fedt quest, fordi jeg arbejder som naturfotograf til hverdag. Og der er vi jo tit ude for at finde og tage billeder af sjældne dyr. Og så vil jeg sige, hvis man så kan være en af dem, som... Altså, tager et billede af et af de her mytiske skabninger for første gang. Det vil jo være det vildeste i verden, og det er jo vildt nok at tage billeder af et sjældent dyr, som man ved eksisterer, men som er meget svært at finde. Men altså ligesom bevis, at et dyr, som man troede kunne høre til myterne, rent faktisk eksisterer. Det vil jo være det vildeste scoop. Altså. Så det er for mig sådan en personlig hånd. Altså, vi kommer ind på mange forskellige af de her kryptider, kalder man dem, cryptids. Og hvor mange af dem der sådan, ja, altså, hvad vi sådan tror sandsynligheden er for at de eksisterer, men de er jo alle sammen spændende at læse om, synes jeg, og det er alle sammen lidt den der I want to believe, ligesom Fox Mulder, at jeg vil gerne tro på at der findes noget, men det er lidt, nogle af dem er lidt mindre sandsynlige end andre, vil jeg sige, men det, den tager vi en gang. Jeg læste, da jeg begyndte at undersøge det her, der læste jeg en, han skrev, at vi har kun, altså de næste mange års kryptologier vil højst sandsynligt handle om havdyr. Fordi det eneste, altså vi har kun undersøgt ca. 10%, tror jeg, han skrev, af alt vand, altså havoverfladen i hele verden. Så vi ved jo ikke, hvad der gemmer sig under os i realiteten. I forhold til, kan man sige, jorden har vi jo stort set udforsket alt. Absolut. Så jo, der er der nok, der kommer nok nogle sjove, underlige dyr op og nogle historier. Faktisk så, du ved, nu snakker man meget om biodiversitet og sådan noget for nu lige for tiden, ikke? Og der har jeg været til sådan en foredrag med en biolog, som siger, at altså, ja, man har kun opdaget et brøkdel af de arter, der rent faktisk findes på jorden, og der bliver opdaget arter hele tiden. Nye arter. Men det er jo så tit en lidt lav ende, altså lidt lille ende, ikke? Det er jo primært insekter, faktisk. Og man mener, at der er insekter, der har man kun opdaget måske en tredjedel, fjerdedel, af det, at der faktisk findes på jorden. Og det samme i havet. Man har kun udforsket den brøkdel af havet, fordi det er så stort, og det er så utilgængeligt. Så derfor siger, hvis nogle af de her store skabninger, som man ligesom mener eksisterer inden for kryptozoologi, skulle eksistere, så er der i hvert fald absolut større sandsynlighed for, at de findes i havet. Fordi at det er simpelthen bare så svært. Og der kommer vi også med eksempler på senere på... Altså, store dyr, som man først for nylig har opdaget i havet, som man aldrig nogensinde har vidst eksisterede før da. Plus også er dyr, man vidste eksisterede, men man ikke har kunne fotografere eller fange på film indtil for nylig. Ja. Så det er absolut, ja, havet er en go-to, hvis man gerne vil finde kryptider. Så bare dykke ned og holde vejret, så finder men som dykker, så ved jeg også, hvor heldig man bare skal være for at se en hej, altså, som man ved eksisterer. Så det der med at finde dyr, som måske ikke engang eksisterer. Og du har jo faktisk i et del af dit arbejde faktisk være ude og filme et meget sjældent haj. Ja, ja, præcis. Altså, grønlandshajen er jo mega sjældent. Ja, men altså, det er også lidt at gøre med, at den lever i arktiske, ja, altså i polarejden, ikke? Og der er jo ikke så mange badeturister. Nej. Men for, den er ikke sjældent for grønlænderne, kan man sige.
især dem, der fisker, helleflyndere, de bruger sådan nogle lange long lines, og der får de tit de der grønne tegn på. Ja. Men altså jo, det er, A, det er en dybvandshaj, og den lever i polarindene, så det er ikke sådan en, der sådan, man ser. Nej. Men den er faktisk på størrelse med en stor hvid haj, og man har så fundet ud af for nylig, at det er det ældste levende hvirveldyr i verden. Den bliver 100-vis år gammel. Så der er masser af mysterier omkring den. Så det er ikke kryptozoologi, fordi den findes, og jeg har set dem og har været i vandet med en. Men der er bare stadig mange ting, man ikke ved om det. Og det er lidt det, som også fascinerer mig ved normal zoologi, men også ved kryptozoologi, det der med, at der er en helt ny verden, der venter på at blive opdaget. Ja. Men hvis man sådan skal gå tilbage til starten, og hvor starter kryptozoologi? Fordi altså, hvis man tænker tilbage på oldtiden og sådan noget, og mytologi, der findes jo rigtig mange sådan soundskabninger. Altså især græsk mytologi har jo rigtig mange. De har hydran for eksempel, som er den der mangehovede, slangelignende drageting, hvor du så skærer et hoved af, og så gror der to hoveder frem. Det er den her, der slås med i tegnefilmen. Ja, ja, præcis. Ja. Og Kratos i God of War, hvor man har spillet det. Det er rigtigt, Så har du også de her sådan mix mellem mennesker og dyr, som er sådan noget minotaur, som er en menneske med tyre hoved. Men der er også den her med menneskelige overkropper og kentaur. Kentaur, ja. Ja, den er også med Harry Potter. Ja. Hvor det er menneske overkropper og hestekrop kombineret. Så har du kyklop, cyclops, som er sådan en kæmpe med et øje. Du har en basilisk, som er sådan en slangelignende ting også. Men alle de her dyr, de har jo så altså, de har jo aspekter af mennesker, nogle af dem, og så er de aspekter af dyr, som man kender. Ja. Så altså, kan man sige, tankegangen er jo nok, at det er noget, som grækerne selv vidste ikke fandtes, men altså, ligesom fandtes i deres mytologi, så de troede måske ikke mere på minotauren, end de troede på Zeus, altså, eller Apollo. Og det er jo sige, ligesom der er nogen, der sådan, tror på Gud i en bogstavelig forstand i dag, kan det også godt være nogle af grækerne, der sådan, har troet på, at okay, der måske render kentaurer rundt ude i... Altså, det skulle da nok have været, ikke? Fordi dengang, der skrev man jo naturhistorie, udelukkende baseret på observationer. Altså, du havde jo ikke DNA, du havde ikke genealogi, du havde ikke taxilogi. Så du havde ikke alle den der måde at inddele arterne på. Så man så bare de arter, man så rundt omkring, og det er det. Og så Aristoteles for eksempel skrev sådan en bog om naturvidenskaben, udelukkende baseret på observationer. Og så kan man sige, hvis der er en, der kommer ind og siger, jamen, jeg så en kentaur ude i skoven den anden dag, og det var sej. Nå, det er fint nok, så kommer den med i bogen. Jamen, det, altså, du kan ikke tage et billede af det, nej, det. Men det kan du også se første gang, jeg kan ikke huske, hvem der var det, men det de kom til Kalabrosøerne første gang, og så altså fireben og de der komodovaraner, der skrev han jo også, der hed han jo faktisk drage, løbende drage. Ja. Et eller andet. Mange af de der latinske navne er jo sådan noget, hvor man navngiver dem ud fra deres karakteristika. Og så er der også de der sjove historier, for eksempel da Captain Cook kom til Australien, hvor han så spurgte, hvad den der kænguru hed. Ja. Og så siger de, kangaroo. Yeah. Og det er sådan noget med, at jeg forstår ikke, hvad du siger, ja, men det er sprog. Så det er lidt sjovt, at de så har fået de der navne. Men det er sjovt, det du nævner med, at de har set nogle dyr, som vi i dag kender, og så har de kaldt dem noget andet, baseret på, hvad de vidste på det tidspunkt. For det er der faktisk eksempler på i historien. For eksempel en meget berømt en, det er Ahmed ibn Fahlan, som er sådan en persisk digter, som rejste til Skandinavien i 1100-tallet, tror jeg. Der er lavet en film med Antonio Banderas. The 13th Warrior. Lige præcis. Det er en god film. Mega fed film. Ja. Med Asbjørn Riis, som viking snakker engelsk, eller prøver at snakke engelsk. Prøver at snakke engelsk, ja. Eller han snakker faktisk nordjysk og siger, kun en araber vil tage en hund med. Ja, lige præcis. Gets me every time. Ja. Det er værd at se. Ja, det er en fed film. Anyways, den er baseret på en historisk person, som hedder Ahmed ibn Fahlan, som var sådan en persisk digter, som rejste op til Skandinavien, og han lavede sådan en rejsekrønike. Mm. Og der skriver han nemlig undervejs, der så han søuhyre. Ja. Kæmpe søuhyre, havde man aldrig nogensinde set magen til. Og det ved man jo så i dag, det er jo baler. Ja. Så det er sådan lidt... Og det var naturligt for os. Var det ikke så, ja, ja, det er fordi altså, vikingerne synes nok ikke, det var så spændende. Nej. Men for ham, fordi han kommer fra ørkenen, ikke, og ser en val for første gang. Prøv at forestille dig, ikke, hvor vildt det må være. Når den lige kommer op, og så er det sådan, der springer lige. Ja, med det der blæsebælte. Lige præcis. Hvad bliver det i hans hoved? Ikke? Ja. Altså, er det sådan noget, han tror, det er en, der flyser? Ja, lige præcis. Og det kan man sige, det er måske der, mange af de der soundskabninger er opstået. At det er folk, der sådan har taget, set noget, og så har de taget nogle ting, som de kender til, og ligesom puttet ind på det. Så hvad kan en kentaur have været? Det ved jeg sgu ikke. Altså, det kan jo bare være en eller anden hest med en stor hals, og... I don't know, minotaur kan være en okse, der har løbet lidt mærkeligt, og så har man kun set hovedet af den, eller sådan et eller andet. Og så har jeg sagt, men den her menneskekrop og sådan noget, ikke? Og det er så dem, altså menneskehybrider, men der findes jo også dyr, hvor det er sådan en mix af forskellige arter. For eksempel en grif, som er sådan en løve med ørnehoved, og ørnevinger kan flyve, ikke?
Gryffindor. Ja. Men den, altså, den ved man også, der findes jo ikke, men jeg ved jo ikke, det kan jo være, at folk har set et eller andet, og så, ja, yeah, I don't know. Ja. Men altså, det, de der mytologiske skabninger, det kan man sige, det er jo måske det, der har i bund og grund grundlagt kryptozoologi på en eller anden måde. Ikke? Fordi så begynder det at blive sådan noget, at man finder historier om ting, og så kombineret med eller sådan, uvidenhed, og så bliver det til anekdoter, og så bliver det til, at ja, nu findes det her dyr. Ikke? Og den berømt fra historien er jo selvfølgelig The Kraken. Ja, lige præcis. Den er også, den er også med i God of War, mener. Og det er også sådan et savndyr i græsk mytologi. Den er med i mange, den er også med i Pirates of the Caribbean. Ja, og, men den er med i den der film Clash of the Titans. Ja, lige præcis. Release the Kraken. Ja, lige præcis, ja. Ja, så i Pirates of the Caribbean. Ja. Ja. Men, og det er jo så, fordi Kraken findes jo så i virkeligheden, kan man sige. Ikke? Fordi det er jo så det, i dag kalder en kæmpe blæksprutte. Ja. Architeuthis. Og den har man så opdaget her i nyere tid, fordi de er skyllet i land først og fremmest. Og når man så målt sig frem til, at dem der man har fanget og skyllet i land, det var bare teenager, altså små eksemplarer. Den er på over 10 meter eller sådan noget, ikke? Ja, jeg tror det er med 18 meter med hele tentakler og det hele, ikke? Så det, og det er jo et kæmpe dyr. Det er også. Altså, kæmpe blæksprutte. Det er langt, ja. Og det er jo så at sige, hvis sømænd i middelalderen eller vikingetiden har set dem ligge i overfladen, af en eller anden årsag, og så måske her begyndt, at de der tentakler er kommet op, ja, lige præcis. Så er det jo klart, den her historie. Og man kan sige, bundene dengang var jo ikke heller ikke nær så store, som vi har i dag jo. Nej, nej, og de var altså, også meget mere skrøbelige. Lige præcis. Især helt i starten. Ja. Men altså, den findes jo så i, primært på dybt vand, så ja. Hvorfor den skulle være kommet op til overfladen, ved man jo så ikke. Nej. Men altså, den der, man fandt, det er jo sådan nogen, der skyllede i land. Mm. Men det er jo så et eksempel på en, som man i mange år prøvede at filme i sit naturlige element. Ja. Men det blev først filmet her i efter 2000, jeg tror det var i 2010'erne endda, 2011 måske eller sådan noget, hvor det første gang fanger en Architeuthis, altså en kæmpe blæksprutte på film. Og det var så ved, at de satte sådan en camera trap ned på bunden, på dybt vand. Og det havde man gjort mange gange og prøvet med mading og sådan noget, men det man så fandt ud af, det var, at den her altså, den lever i et miljø, hvor der ikke er noget lys, og den jager sådan nogle selvlysende objekter. Så man satte sådan en lure på, som havde lyst med samme frekvens som sådan de der gobler og sådan noget, der lever ned på det der niveau. Og det lukkede den så til. Og så det første, man ser, det er bare, at den kommer ud af mørket med sin kæmpe lange tentakler. Ja. Og så bare griber kameraet. Og det var bare, da de der forskere, de så det, de var bare... Og jeg var det samme. Altså, sådan, jeg ville have samme det er jo igen som naturfotograf. Det er sådan noget, man drømmer om. Ikke? Altså, det er jo så fedt at få lov til at være de første, der filmer det her dyr i sin... Men altså, det kan man sige, forskellen er jo, at det her, det var jo ikke en kryptid, fordi man havde fundet døde eksemplarer. Ja. Så du vidste jo, den fandtes. Lige præcis. Men det er måske også med til at, i gamle dage, til at, kan man sige, holde savnet ved lige, ja, at man måske har set. Jo, jo. Og der vil sige, at altså, krakken er i hvert fald fabeldyr, som folk 100% bogstaveligt havde troet på. Ja. Altså, om de har troet på kentaurer og sådan noget, det ved man ikke, men de har 100% troet på krakken, at den fandtes, fordi man har set sådan nogle kilder, der er formidlet under vikingetiden, hvor de er også med i sagerne, faktisk. De islandske sager, mener også, der er sådan et havuhyre, de kalder krakken, som ligesom kan altså, få havene til at skilles og få øerne til at skride fra hinanden og sådan noget. Så det er sådan noget, at sømændene har holdt sig respekt. Altså, om det så altid har været blæksprutte, eller været årsag til, eller om det har bare været uvejr eller sådan nogle ting, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald 100% en, som folk har troet på, og det kan man sige, den er jo så blevet retfærdiggjort på sin vis. Dobbelt op faktisk, fordi for nyligt, der fandt man så noget, der hedder en colossal squid nede på Antarktis. Okay. Den er faktisk endnu større. Altså, den er ikke længere, men den er tungere. Den har større krop end kæmpe blæksprutten. Den så jeg nede i Wellington. Den har de udstillet, eller på det sådan en formel, de hedder. Okay. Er ret stort dyr. Ja, den er større end mig. Ja. Og det er sådan en blæksprutte, ikke? Ja. Det er ret vildt. Og det sjove ved de der blæksprutter, det er jo squid, så de har den der sådan hætte, som ligner sådan lidt en biskophue. Ja. Og der er altså et rigtig godt eksempel fra Danmark faktisk, på altså, hvordan det her med, at folk i fortiden klassificerede ting ud fra, hvad de synes, det lignede. Og der er sådan noget, en skriftlig kilde, hvor de siger, at vi har fundet en sømunk, og der er så kommet en tegning sammen med os, hvor det er et billede af en munk faktisk, og så kommer der tentakler ud til siden. Ja. Og det mener jeg, man jo så, at det har været en kæmpe blæksprutte. Ja. Og så er det fordi, de har den der hue, som ligesom en biskop-hat. Ja. Og så har de sagt, at det er en munk. Så er det en munk. Med tentakler. Ja. Men det er sjovt, og det er 100%, det er jo den naturvidenskaben, datidens naturvidenskab, han har siddet, det her, det er en sømmunk. Det kalder jeg den, og jeg har klassificeret en ny art. Ja. Det er en sømmunk. Og der kan man så sige, at koblingen der kan jo så være til havfruer, for eksempel, ikke? Som er mennesker med fiskekrop. Ja, lige præcis. Om de så nogensinde har eksisteret, det er der heller ikke nogen beviser på. Men altså, der er jo igen, en, der typisk bliver nævnt i forbindelse med havfruer, det er dugong, en søko. Ja. Fordi den har den der flade hale. Ja. Og så kan man sige, hvis du er i grumset vand, og du bare lige ser sådan en, den lige dykker, og så måske, du når kun lige at se lidt af overkroppen, så kan du sige, at det er et menneske. Ja, og det er en menneske med fiske. Ja, det er ingen løgn. Så det mener man, det har været sådan ophav til, for den findes både i Amerikas, og den findes også i Asien. Mm.
I Amerika så hedder den manatee, altså men det er i bund og grund samme dyr. Ja. Man kan se Mirandas regnskov, hvis man rundt derinde. På den måde så er der jo mange dyr, som altså fandtes, men ikke sådan rigtig har man ikke så meget kendskab til dem i gamle dage, så derfor så fik de sådan den der mytologiske aura. Ja. Og det er jo så mange teorier om de her kryptider, som man ikke har bevist findes endnu, at de har ligesom den der samme mytologiske aura. Hvis vi lige skal gøre havet færdigt, så er der også en meget berømt episode fra 1800-tallet med sådan en et krigsskib, der hedder Daedalus, hvor de observerede en søslange efter sigende, hvor de så den i overfladen, altså, og de observerede den i 20 minutter, sådan bare svømmede parallelt med deres skib, sådan en lang slangelignende ting der, de kunne se hovedet, der stak ud, som også sådan en slange ting. Okay. Og det, den har de så observeret, og der kan vi sige, når man så læser den vidnesbyrd i dag, der kunne det så være tale om det, der hedder en brugte, som er sådan en basking shark på engelsk, som er verdens anden største hajart. Ja. Og den ligger nemlig og suger plankton i overfladen, helt stille, og så er den gabet åben, så sådan overkæben kunne godt ligne et hoved, der stak ud. Så det kunne være en anden mulig forklaring. Men altså, som vi snakkede om lige i starten, der, at havet er så stort, og man ved så lidt om det, at der kan snildt findes noget. Og det findes også populære kulturer, for eksempel kaijus fra Japan, Godzilla, og de findes jo alle sammen på bunden af havet, og så ligger de sådan i dvale, og så lige pludselig kommer de ud. Og det er jo samme i, hvis der er nogen, der er fan af H.P. Lovecraft. Han har også en helt mytologi af sådan fantastiske skabninger, som primært også, altså de kommer ud fra det ydre rum, men på jorden, der holder de sig nede i dybhavet, og så en gang imellem, så sprækker jorden, og så kommer de op og skaber ravage. Og den bedst berømte er jo Call of Cthulhu, og Cthulhu er også sådan et tentakelvæsen. Han har et hoved fyldt med tentakler. Og sender sådan nogle tankebølger rundt i hele verden. Og sådan noget. Det er lidt et sidespor. Men det, altså det kan man sige, det er jo altså bundet altså med den der fascination af havet. Og den er jo så velbegrundet, fordi man finder hele tiden nye arter, store arter i havet. Et andet eksempel, det er Megamouth Shark, som også er en meget stor hajart, som man også altså, virkelig sådan, overhovedet ikke troede, at man kunne have undgået at finde. Ja. Men alligevel, jeg tror kun, man har fanget sådan en håndfuld eksemplar over hele verdenshistorien. Så den findes jo, altså du har fanget den. Der er der et eller andet sted. Så hvorfor skulle der ikke kunne findes de her andre? Ja. Altså også sådan en som Sillekongen, det er også sådan en, man tænker kunne være forvekslet som søslange. Det er jo sådan en mega lang ål lignende ting, som har sådan en hanekam også. Ja. Og den er også mega sjældent, også kun blevet filmet en håndfuld gange. Ja. Og det er sådan noget, jeg er vildt fascineret. Hvad skal jeg ud og dykke? Hvad skal jeg ud og dykke, du ved? Fiskom. Det er bare, jamen havet der, jeg bliver ved med at give, fordi du... Seriøst, på hvilket som helst dyk kan hvad som helst dukke op. Det vil sige, og det er jo ikke sikkert, at du, altså, du, ja, det vil sige, at du rammer det samme sted, og så er det forskellige fisk. Ja, så, når man arbejder som dig, Mars, så kan du dykke det samme sted 30 gange i træk. Det er fuldstændig forskelligt, hvad du ser hver gang. Det fordi det er bare havet, ikke? Der er ingen grænser. Nej. Altså folk kan også, de kan også svømme mere, end de vil. Ja. Der har været tiger her i Island. Det er præcis. Altså, der er storhvid her i Storbritannien, ikke? Altså, man har set en hvid her i Danmark. Ja, men den er jo Storbritannien. Ja, det er præcis. Ja. Ja. Held og lykke, når jeg skal ud og bade på Vesterhavet. Ja, det er præcis. Lige tage en døber omkring Storbælt. Der er både store skib og store hajer. Ja. Men hvis vi lige skal blive i Danmark lidt, så har du nogle, du har nogle kryptider fra Danmark, ikke? Jo, jeg har, altså, jeg har taget to frem, som nok er de mest kendte. Ja. Vi har jo Hellhesten fra, den er fra Fyn af. Og der siger, og der går historien, der er faktisk to historier, men den ene Hellhest, det var på Fyn, og jeg tror faktisk omkring Odense. Der lagde man jo så den her hest ned, det man gjorde dengang, for at, kan man sige, vi har et godt byggeri, og kirken den er hellig, bla bla, så offrer man en hest, en levende hest. Man skar det ene ben af den, og så begraver man den simpelthen levende, og så bygger man kirken ovenpå den. Fordi så skulle den ligesom holde onde ånder og trolde og alt det der væk fra kirken, og de døde, og så de kom fred og alt det der. Ikke? Og så begyndte der jo lige pludselig at opstå de her kryptologier om, at man så den der hest rende rundt, og hvis du så den hest, og ligesom sådan en varsel, hest, kan den også kaldt, jamen, så vidste du, at du ville dø, eller der er nogen, du kendte, du ville dø, så man turde lige pludselig ikke at gå i nærheden af kirken, okay. Fordi man var bange for at se den der hellehest der jo. Ja. Og folk har jo også brugt mange timer og år på at sidde på kirkegården for at dokumentere, om der er den der hellehest. Ja. Okay. Og men så, altså, sige, hvis man så skulle sige det som zoolog, altså, så, altså det er et levende dyr, vi snakker om. Altså det er jo nogen, der siger, at dem, der har set dem. Eller så er vi mere over i overnaturlige. Ja, det er nok en blanding, det er. Altså det er jo nok det der, men det er stadig historien om, at det er en hest, der render rundt med et ben. Og så hvis du ser den, jamen så er du varslet, så vil der ske noget som regel død i en familie, eller du vil dø, ikke? Ja.
Men folk har jo troet så meget på den, læste, at der simpelthen også har været, altså på kirkegården har man lavet sådan en, hvad hedder sådan en skål, så folk har lagt æbler, og fordi hvis man nu var god ved hesten, så var den måske ikke død over for mig og sådan noget. Og jamen altså, de der, hvad fanden er det der, altså sådan zoolog eller hvad det hedder, har jo siddet, der altså, er altså en kryptozoolog, ja, har jo siddet på kirkegården, jeg tror jeg læste, var det 2 år eller sådan noget, for at se, om han kunne se den her hest her. Så må man jo tro lidt på, at det er et dyr. Ja, lige præcis, ikke? Men altså, bund og, vi har også rendt rundt på en marker lidt efter en hovedløs rytter. Eller en hovedløs hest. Det har vi også, ja. Konsumenthest. Ja, lige præcis. Men altså, jeg kan sige, der var jeg jo ikke sådan, jeg var ikke sådan, troede ikke, at vi ville se en hest. Nej. Altså. Men altså, jeg kan sige, når vi tog ud og ledte efter spøgelser, så altså, vi tror ikke, det er noget fysisk, så er det mere det der overnaturligt, metafysisk. Ja. Men det blander nemlig også sammen nogle gange, når vi snakker det her kryptozoologi. Ja. Fordi problemet med kryptozoologi i forhold til videnskab, det er, at det bygger meget tit på anekdoter. Ja. Altså folk, der fortæller, at de har set noget. Ja. Eller, der er også ham, der hedder Åmanden. Han er nede i Sønderjylland. Ja. Og man sagde, at det var en mand, halv mand, halv fisk, der var i åen dernede. Det er ligesom havfruer. Lige præcis. Og han skulle have et offer om året. Så var han tilfreds, og så var der gode høst og det ene eller andet. Og hvis han ikke fik et offer, eller tog et offer, så tog han 2 næste år. Og så ville han have et dårligt høst. Så når folk de så druknede i den der å der, jamen så sagde folk, jamen så er det åmanden, der har taget ham, den der halve fisk og sådan noget. The swamp thing. Lige præcis. Så var man glad, så vidste man, at man ville få høst og sådan noget, ikke? Ja. Og der er jo også altså, lavet beretning om, at folk har beskrevet, hvordan han så ud, og jamen det var sådan en fisk, der kom op, og så kaldte han der til med, jeg tror faktisk, det stod med fløjtespil, og så kom du hen, og så hæver han fat i dig, og så druknede han der. Det er jo lidt ligesom i Ringens Herre, der i Dødemandsmasken. Ja. Der er også de der ånder, der bor nede i masken. Ja. Hvor du ikke må kigge på dem. Ja, præcis. Ja. Men det vil sige, at en af de kategorier, jeg sådan, når jeg læser om de her forskellige kryptider, man kan inddele i, det er jo sådan, altså, hvor den her mytologiske skabninger, fabeldyr, metafysisk slash fysisk, går lidt sammen. Du ved. Så man snakker om et dyr, men det er sådan lidt i overført betydning, at det er ikke sådan et dyr, der uen, eller findes i den virkelige verden. Og tit der i gamle dage, der havde man jo det der med animisme, man gav, altså bjerge og høje og åer og sådan noget, fik liv, ikke? Altså, du havde Mosekonen og det der brygge. Ja, det er præcis, Mosekonen brygge, ja. Ja, præcis. Åmanden og der, for eksempel, når du nævner helhesten, så kommer jeg også til at tænke på Odins Sleipner. Ja. Fordi det var også en, man mente, som red rundt om natten, og man skulle passe på, og han jagede troldkvinder og sådan noget. Vi havde jo snakket om hekse i et andet afsnit, og der snakkede vi også om det her procession, det her optog, som eksisterede før kristendommen, som var sådan noget, folk troede på ude på landet. At der var sådan en kæmpe procession af heste og de døde, og nogle gange gudinder og sådan noget, der redde rundt om natten, som så kunne rive folk med, som så blev twistet ind til heksesabbat. Det snakker vi om i et andet afsnit. Men det tænker jeg, sådan noget som helhesten er nok kommet ud af det. Det kunne du sagtens jo. Ja, men det, altså de der fabeldyr, de er jo sådan set også opstået lidt i nyere tid, altså efter oldtiden og efter middelalderen. En nyeste eksempel på det er for eksempel den, der hedder Jersey Devil, som eksisterer over i USA, i New Jersey. Og det er jo sådan et væsen, som er sådan, det er også sådan, igen ligesom en grif, sådan en blanding af en flagermus, en ged og en hest. Men det er jo sådan, det startede med, at der var folk, der mente, de havde set den i sådan nyere tid, 1700-1800-tallet. Og så er det ligesom bare blevet sådan, igen, anekdote, som folk fortæller, hvor det er sådan lidt en blanding, er det sådan lidt metafysisk, eller er det rent faktisk et dyr, som er der? Og der skal jo nok være en zoolog i New Jersey, kryptozoolog, som har siddet i 2 år og ventet på at tage billeder af Jersey Devil. Ja, lige præcis. Men altså, om den så rent faktisk eksisterer, det tror jeg er svært for en zoolog at sige ja til i hvert fald. Fordi der er jo ikke noget bevis ud over historier. Nej. Og det vil sige, så eksisterer den jo ikke mere end en hydra eksisterer. Men det der sådan med fabeldyr, den ekstra kobling, der kan være, det er, når der faktisk findes noget bevis i den fysiske verden, som man kan observere. Og så ud fra det udleder man, at det her det er fra et fabeldyr. Og der er også flere kryptider, der falder inden for den kategori. Man kan sige, at den mest berømte, og sådan en der også hører til historien, som måske har grund i det, det er drager. Altså drager er jo meget klassisk fabeldyr. Ja. Men når man tænker på, hvad middelalderens folk har set, når de har fundet fossiler af dinosaurer i klipper, så er det ligesom måske der, den der drage-ting er opstået. Så siger, jamen, hvad er forskellen på en drage og en dinosaur? Ja. Det er jo ikke kæmpestor. Altså, det vil sige, at dinosaurer, så vidt vi ved, kunne ikke skyde ild. Nej, det synes, nej. De kunne, men der var nogen, der kunne flyve, ja. For det første. Ja, det og de var sådan ret store. Ja. De havde, altså, de var reptiler. Så i bund og grund er drager og dinosaurer ikke sådan
mega meget forskellige. Altså kun fordi du tillægger dragen de her mytologiske evner og ting, den kan. Ja. Og nogle gange er den intelligent og kan snakke og sådan noget. Det har dinosaurer nok ikke kunne. Nej. Men vi har jo ikke mødt en dinosaurer, men nej, det har den nok ikke. Ikke nu. Det det kommer vi til. Det kommer vi til. Ja. Den kommer lige om lidt. Det kan være, vi kan komme ud og se en mammut på et tidspunkt. Ja, også det. Altså Jurassic Park er jo alle sammen... vi elsker, elsker Jurassic Park. Men ja, Jurassic Park er jo... Altså jeg har spurgt ham, der er biologen faktisk, jeg var til fordrag med, om det kunne lade sig gøre i fremtiden. Ja. Han sagde, det var science fiction. Ja. Men det, man gør med mammuten for eksempel, er jo, at man tager mammut-DNA, og så prøver at putte det ind i en elefant, så du får sådan en hybrid. Ja. Faktisk en hybrid, ikke? Så, ja, så kan man sige, så bliver den der kentaur lige pludselig ikke så dum. Så det bliver sådan en blanding mellem en elefant og en mammut. Ja. Altså, kan man sige, en elefant med hår. Ja. Det er fordi, ikke, prøver ikke at sætte dem på arktisk, eller hvad for noget, ikke? Jamen, det er jo rewilding. Ja. Altså, vi vil sætte dem ud på tundraen igen, fordi det vil være godt for tundraen. Fordi de mangler de der store græsdyr til at pleje biodiversiteten. Ja. Så det er sådan en fed idé. Ja. Altså, men der er selvfølgelig den der Jurassic Park advarsel, når man leger Gud. Og, ja. Men altså, ja, yeah, I don't know, man genmodificerer jo mange ting i dag. Ja, så er nok heller en mammut kun i en T-Rex. Ja, altså, ja. Yeah. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at se en T-Rex. Det kunne jeg også. Det er nu sammen, når vi lige tilbage, men altså det der med fabeldyr, der er der jo tit også det, hvor man sådan har koblet ting, der rent faktisk eksisterer, og så sagt, at det var fabeldyr. Vi har tit sagt det der med mistaken identity, hvor man siger, okay, en dugong, måske en havfrue, en hval eller en søslange eller en haj. Men for eksempel så solgte man jo også i gamle dage narval stødtænder, ja, og påstod, at det var enhjørning og horn. Ja. Og det var sådan noget, der man kunne bruge i trolddom og sådan noget, og det havde magiske kræfter, fordi enhjørningen var jo sådan, igen, et meget, meget kraftigt dyr. Den har jo sikkert også i familie med helhesten. Ja. Det er jo en hest med et horn. Ja. Og så har den jo de her forskellige attributter, som afhængig af, hvor man læser hende, at den er udødelig, og den kan hele dig. Det er hele sådan, ja, det er præcis. Har regnbuer ud af røvhullet. Ja. Ja. Den kan mange ting. Ja. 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 Men altså, derved har jeg sagt, at der er ikke nogen, der har bevist, at indhjørning eksisterer, men altså, det er det, man kan tage noget, som er virkelig, som er narhvalens stødtand, som også i sig selv ser ret mærkeligt ud. Altså, narhvalen er også en mærkelig dyr. Altså, det er jo en hval, der har sådan nogle tænder, der gror ud. Ja. Nogle af dem har dobbelt stødtænder også, men de fleste af dem er bare én, ikke? Og så svømmer man bare rundt med den der, og så fægter de lidt med den. Og, ja. Og man ved faktisk ikke helt indtil for nylig, hvad de bruger den til, men nu mener man, det er sådan en paringsting, altså, hvem der har den største stødtand. Ja. Jeg havde en teori om, de brugte den til at fornemme is og sådan noget. I don't know, men det er mega flot at se på. De er jo sådan, det er sådan de spiral. Store, ja. Ja, præcis. Og det er jo, i Grønland er det jo også en fin trofæ for dem, der fanger dem. Og det er også en fin souvenir, hvis man måtte tage dem med, men det må man ikke, fordi de er svært truet. Ja. Så lad os håbe, det overlever og ikke bliver til en kryptid. Ja. Men det er så den der grænse mellem fabeldyr, og der kan man sige, en anden en, og der kommer vi sådan lidt mere over i horror, det tror jeg også lidt heldigsten er, fordi det er barsel om død og ødelæggelse. En varulv for eksempel. Mm. Og det er jo sådan en shapeshifter, hvor det er et menneske, der bliver til en ulv, som så går amok og dræber alt og alle, og når det er fuldmåne. Ja, altså, det er den der overnaturlige aspekt i det. Men det kan stadig, og det har også haft tidligere hold i virkeligheden, altså fordi at man har fundet altså får, der er blevet slagtet og sådan noget. Ikke? Og så når man tænker tilbage på oldtiden, når man ikke vidste, hvad hundegalskab var, så er det også meget typisk, at det kan være en ulv, der har hundegalskab, som så bare har været fuldstændig... Altså killing spree, og bare angrebet alt, den kommer ned. Ja. Det gør hunden, når det er et vist stadie i hundegalskab. Ja. Hvis man har set Cujo, så ved man, hvad jeg snakker om. Så det kan også være en af grundene til varulve-myten. Der findes faktisk også folk i middelalderen, som absolut troede på, at de var varulve. Der er sådan en berømt retssag i Tyskland med en, der hedder Peter Kurten, tror jeg, eller sådan et eller andet, hvor man har retsprotokollen, hvor han altså påstod, at jeg var varulve, og så i ulveskikkelse gik ud og dræbte folk, og han blev henrettet og sådan noget. Ja. Så det var sådan ret voldsomt. Man har også lavet sådan nogle ting med, at der har været sådan en svampeinfektion i korn i en periode i middelalderen. Mm. Og den her svamp, det er sådan en, der får folk til at hallucinere, så de måske tror, at de er varulve. Ja. Så der var ret nøgne mennesker rundt der i fuldmåne. men der er faktisk så det der med, at man finder døde dyr, det er en, som også i dag stadig bliver ved med at dukke op rundt omkring i verden, og som giver anledning til de her myter om forskellige mytiske skabninger, som måske eller måske ikke eksisterer. Hvis vi lige bliver ved ulvene, så var der en i 1700-tallet i en Gévaudan-provinsen i Frankrig, hvor man fandt masser af døde får og sådan noget, og døde mennesker, tror jeg også faktisk. Og der sendte man så sådan en hofjæger ned, for at sige, at det er en ulv, der han skal dø og sådan noget. Men der er mange konspirationsteorier om, at det var måske ikke en ulv og sådan noget. Der er faktisk lavet en film om det, der hedder Pakten på dansk. Brotherhood of the Wolf, Le Pacte de Loup på fransk. En fransk film. Mega god faktisk. Mega fed. Og der er sådan en konspirationsteori om, hvad det er, det her.
Så jeg vil ikke afsløre for meget. No spoilers, men bare indenfor at se den. Men det er også en, hvor man mener, at det kan godt have været en eller anden mytisk skabning måske. Men den officielle forklaring var, at det var en ulv, hvor man fangede den, og den døde, og den røg på Versailles og blev udstoppet. Men ja. Det, når du fortæller en historie, kommer jeg til at tænke på en historie fra Afrika også. Kender den, der hedder Ghost in the Darkness? Ja, ja det er jo også rigtigt. Ja, det vil sige, der mente man jo også, at det var en videreudvikling af en kæmpe løve. Altså, at det var sådan en... Det var to løver. Ja, det vil sige, det fandt man. Men man troede i starten, at det var en eller anden dæmonløve. Ja, altså sådan en overnaturlig løve, der bare... Der har vi den der metafysik. Lige præcis. Altså, og så viste de lokale, de siger, det er dæmoner. Ja, så ja. Og altså, jeg mener jo faktisk, at man kan se en af løverne i dag. Jamen, de er der begge to. Jeg har set dem. Ja, på et livs museum i Chicago. Lige præcis. Det er sådan et naturhistorisk museum. Ja. Der er de udstoppet. Ja. Men de har så taget deres manker væk og sådan noget. Okay, fordi man... Nej, jeg mener faktisk, de var mangeløse. Ja. Altså fordi det med det jeg har læst. Det er fordi det er fordi filmen der er de manker. Ja. Men det er bare for cinema. Det var faktisk mangeløse, men det var hænder. Ja, men det var to hænder som jagede sammen, og de dræbte ufattelig mange mennesker på den der jernbane. Lige præcis. Altså det jeg har læst mange om, det er folk der har skrevet, når de har været nede og set, kan du stadig ikke se ondskaben i deres øjne. Det siger de også i filmen. Ja, lige præcis. Og det er fordi jeg har set filmen, det er derfor der var i Chicago, så tænker der skal jeg se Star Wars Alliance. Men i filmen der omtaler de også, og det er faktisk ham der jægeren, som dræbte dem, han skriver også i sine erindringer, han inde i hulen, der fandt de kranier, som var sådan opmagasineret på en måde, som man aldrig havde set løver gøre det før. Og de sagde også det der med, at de sådan torturerede deres offer, og de sådan slikkede huden af dem, inden de dræbte dem. Det er også med i filmen. Ja. Så det var sådan ret... brutalt. Ja. Bare løver. Ja. Men igen, det der, der kommer den der metafysiske... Man lige laver det til, ja. Og det har det sikkert også været tilfældet i Givaudan-provincen, at det har været... Det har nok bare været en ulv, hvor måske har kundegalskab. Men altså, den har fået det der mytiske aspekt, fordi den simpelthen var så voldsom og dræbte så mange mennesker og dyr. Men der er også i England har der været en lignende en, The Dartmoor Beast. Det er også fordi, man på Dartmoor, som er sådan en stor hederområde i Sydengland, har fundet sådan nogle får, der også bare blev fuldstændig slagtet. Og det er jo så lidt i forbindelse med Sherlock Holmes, Baskervilles hund, at man så har opdaget den her, altså den er jo så bygget lidt over bare Dartmoor Beast. Ja. Det var sådan noget med, at man altså sagde, hvis du går ud på heden om natten, så er du dead meat. Ja, lige præcis. Og det var sådan mere sådan en helvedes hund, men altså, det har jo nok også måske været en ulv. Ja. Altså nu kan jeg ikke lige sådan helt tidsplacere det, men der har vel levet ulve i England på et tidspunkt. Det tror jeg godt kan forstå mig, ligesom i Danmark. Ja. Ja. Så det kan jo være, der er en enkelt ulv, der er overlevet. Ellers så kan det også, altså i dag er der jo de fleste folk, der bliver angrebet af vilde dyr, det er jo feral dogs, altså vilde hunde, street dogs. Ja. Så det kan også have været noget dengang. Det sagt, ja. Altså, og så igen, hvis den har fundegalskaben, så angriber de jo alt og alle, de man er nærheden af. Ja, præcis. Og hvis man lige nævner en mere, hvor man har fundet de her døde dyr, og troede, det var noget mytisk. En meget berømt en, den er så fra Latinamerika. El Chupacabra. Det siger mig et eller andet. Ja, Chupacabra, den er også meget berømt. Og det betyder faktisk på spansk goat sucker. Ja. Chupa, det er suge, og cabra, det er ged, så det er gedesugeren. Det er fordi, man fandt sådan nogle geder, hvor de havde sådan et hul, og så var de bare fuldstændig drænet for blod. Og der mener man så, at det er sådan et, det er sådan et fuldstændig et fabeldyr, og det mener man ikke, at et bestemt dyr, der har gjort det, men det er sådan et, man kalder det en reptilagtig skabning, der har sådan en tunge, hvor de kan suge alt blodet ud af de der geder. Og så har den sådan nogle, altså der har været sådan få øjenvidende beretninger, der mener, at jeg har set den. Den har sådan nogle, altså spines, sådan nogle spier ned ad ryggen. Nogle spidse takker, sådan lidt drageagtig. Men den her går så på alle fire, og sådan lidt, lidt menneskeagtig også. Og den findes, den har startet i Puerto Rico, og der har været i Mexico også, og så den faktisk spredt sig. Nu har der været lignende rapporter i Indien og i Asien og sådan noget. Så Chupacabra, I don't know. Der er også en fra havet. Ja, det er faktisk en, som vi har nævnt tidligere, at på et tidspunkt, der fandt man sådan nogle sæler, der havde sådan nogle mærkelige sår, hvor det er ligesom om, de var blevet flænset i sådan en propskrue manøvre. Altså hvor deres hud var sådan blevet flænset op på den her måde. Ja. Og der er jo en af teorierne, fordi lige præcis der er så meget mystik omkring Grønlandshegn. Fordi man har fundet levende sæler i Grønlandshegns mave. Men eneste gang du har observeret Grønlandshegn, der svømmer den altid mega langsomt. Ja. Og mega sådan zombieagtigt, du ved. Den laver ikke rigtig noget. Så man tænker, hvordan kan sådan en langsom hej fange sæler? Ja, så man virkelig er drætte og altså, virkelig kan bare svømme hurtigere. Præcis, og så en af teorierne er så, at den har en eller anden jagtteknik, man ikke kender, hvor den kan snige sig ind på sælerne, uden de ved, der er der, og så har den sådan en eller anden måde, hvor den kan altså, gribe fat, og så flinse dem op på en eller anden mega hurtig måde. Og det mener man så, det var de der corkscrew killer, kaldte man den. Det er så lidt blevet skudt i sænk, altså man mener mere, at det er nok været sådan nogle både propeller, både motorer, eller et eller andet, som de er kommet ind i de der sæler.
Altså, det er jo sådan lidt en kedelig løsning, men man ved jo aldrig. Nej. Men altså igen, altså når vi kommer ud i det her med Dartmoor Beast og Varulv og sådan noget, så er vi jo meget tæt på sådan noget horrorfilm. Ja. Og så er vi jo ikke langt fra for eksempel vampyrer. Der findes også en alternativ til Chupacabra i Filippinerne, der hedder Sikbin, som også er sådan en, er sådan en lignende skabning, der suger blod. Og der har vi for eksempel også en, vi snakker om i hekseafsnittet, Strix, som er sådan en dæmon, der flyver rundt og suger blod. Og det er jo igen nok det, der måske har været basis for vampyrlegenden, hvor vampyrer kan forvandle sig til flagermus, og der findes jo også vampyrflagermus, der suger blod. Men det er sådan et eksempel på, hvordan det hele bliver blandet sammen. Og jeg vil sige, Filippinerne lige præcis har også tilbragt en del tid, og der kan vi lave et helt afsnit bare om deres fabeldyr. Ja. De har fandme mange, og de er mega creepy, nogle af dem. Der er sådan nogle, der forklæder sig som babyer og sådan noget. Jeg er game. Men så kommer vi lidt for langt ud i. Det er ikke lige det her afsnit, vi kan snakke om det. Men det gemmer vi til senere. Men en, der også kunne være sådan horror-agtig, det er den, man kalder Mothman. Ja. Red-Eyed Mothman fra West Virginia i USA. Det er også nogle øjenvidende beretninger fra 1960'erne. Og det var der lige, kan man sige, slutningen af UFO-bølgen og sådan noget. Så der er mange conspiracy theories, at det var aliens. Ja. Og det er sådan en menneskelignende person med røde, glødende øjne og så vinger. Ja, det er ligesom sådan en, hvad hedder sådan på dansk? Møl? Ja, Mølmanden. Ja, Mølmanden, ja. Mothman. Ja. Og der er også lavet en film baseret på en bog, der hedder Mothman Prophecies med Richard Gere. Ja. Som jeg ikke har set, men som jeg har fået lyst til at se nu, efter jeg har det her. Men det, man så populær igen forklaring, det er, at det er sådan en mistaken identity. Det er nogen for at køre rundt om natten, og så har de set nogle store fugle. Mm. Og så er der, ved, måske, hvis det har været en ule for eksempel, så har der været genskin, og så får du det der røde skær fra billygterne, som så gør, at de tror, at det er, ja, har det der alien appearance. Man kan sige, at det er en kategori af kryptider, hvor det sådan er, kan man sige, rent fabeldyr, og så er der dem, hvor det sådan er baseret på beviser fra den virkelige verden, inden de sidder. Men den anden en, som er meget populær også, det er sådan, nu har vi snakket lidt om dinosaurer og drager, og der er mange teorier om, at der stadig findes dinosaurer rundt omkring. Så det er sådan en kategori, jeg kalder extinct, not extinct. Altså det er sådan et dyr, som man populært, altså populær videnskaben er 100% på, at det er uddød, men de her kryptozoologer, de mener, at det kan jo være, at der stadig lige findes en rundt omkring, eller en bestand, eller hister her, ikke? Og det er faktisk, det er der rigtig mange af de her, som er. Det mest berømte er jo så Loch Ness-uhyret. Loch Ness er sådan en kæmpe sø oppe i Skotland, ved mega lang og mega dyb. Jeg har været der også og svømmet i den og sådan noget. Den er så kæmpe stor, at man kan sagtens lade fantasien blive væsser, at der kan leve et eller andet der. Jeg tror ikke svømme, jeg bare kigger med hele tiden. Ja, altså igen, Nessie har aldrig nogen sådan kunne sige sig angribe nogen. Altså der er nogle af de øjenudvejninger, hvor at de mener, at den sådan forfølger bådene. Ja. Og de sådan bliver bange og prøver at komme væk fra den. Men altså i bund og grund er det tit sådan nogen, hvor den bare har poppet hovedet op, kigget og så ned igen. Ja. Og den har den der lange hals, og der er blevet taget det der meget berømte billede fra 30'erne, hvor man ser den der silhuet. Det er rigtigt, ja. Og det er jo sådan, kan man sige, symptomatisk på kryptozoologi. Altså, og den er selvfølgelig også her i min, ja, lige præcis, den er på første side. Åh, ja, lige præcis, ja. Så det, altså, det er sådan kryptozoologi 101, det er det billede der. Men altså, igen, det er altid sådan nogle silhuetter, det er altid dårlig kvalitet og sådan noget. Men de har også taget sådan nogle, de har taget sådan nogle kamerafælder ned i vandet, men så bliver udløst med sonar. Og der har man fanget et billede af sådan en luffe. Okay. Og det mener man så, at det er bevis på, at det er sådan en plesiosaurus, en forhistorisk øgle, som har levet. Ja. Altså man har fundet fossiler af den, men så er der åbenbart en bestand, der har overlevet i den her sø. Og man har jo foretaget bestand, sådan observationer, ved, at der er masser af fisk, så den, altså, der er masser af fisk. Ja. Kunne godt leve der, siger man. Men altså, man har jo så finkæmmet den her sø så mange gange, og stadig ikke fundet Nessie. Ja. Og du har ikke fundet nogen døde eksemplarer af den. Men altså, fordi den er så stor, den her sø, og den er så mørk og grumset og mudret på bunden, så den lever stadig lidt. Altså, de har et museum til Nessie og sådan noget der, når man okay. Det er mega fedt. Nessie. Og der er sømonster, det er sådan en, der er gået lidt igen rundt omkring i verden. Der er en i Canada også, i Lake Okanaga, som hedder Okopogo. Som også er i bund og grund samme koncept, men der er man lidt mere over en slange, end i stedet for sådan en plesiosaurus. Men der er også mange af de her havuhyre, vi snakkede om tidligere, som man mener kunne være plesiosaurus eller elasmosaurus, de her gamle dinosaurus-øjler. Og hvis vi lige bliver i havet, så er der også nogle konspirationsteoretikere, der mener, at hvidhajens store forfar, Carcharodon megalodon, stadig eksisterer. Og i bund og grund er Carcharodon megalodon bare en gigantisk hvidhaj. Ja. Altså virkelig gigantisk. Ja. Der er også en berømt billede, hvor man ser
Du kan stille sådan 6 mennesker ind i dens mund. Ja, lige præcis. Ja. Altså, så kan man se, hvor stor den er. Der er også lige kommet en film, der hedder The Meg. Altså, hvor det ja, det er rigtigt, med Jason Statham. Ja, men der vil sige, Discovery Channel er jo også virkelig brændende på bålet, fordi de lavede sådan en falsk, en mockumentary, ja, hvor de lød som om, at der var folk, der havde fanget footage af Megalodon okay, under vandet, ja, uden at sige, at det var et fake. Ja, okay. Altså, det er sådan skuespillere, der spillede ja, forskere. Det er sådan lidt cheesy, synes jeg. Ja. På Discovery Channel, ja, det skulle man sådan tro, at det var en god film. Det, ja. Men nej, det var bare mockumentary. Så altså, det, der er heller ikke nogen beviser for, at Megalodon skal eksistere. Men som vi sagde tidligere, altså, hvis det skal være et eller andet sted, så skal nok være havet nok et godt sted. Men det er ikke kun i havet, man mener, at der findes dinosaurer. I Afrika har de også rigtig mange legender. Hmm. I Kongo har de en, der hedder Mokele Mbembe eller Tibekwe, afhængig af hvilket, hvilket område Afrika du er i. Og det skulle bund og grund være en langhals, altså en sauropod, ligesom Brontosaurus eller Diplodocus, til dem, der kender dinosaurer, men altså dem med de lange halse og lange haler. Ja. Men ikke så kæmpe stor, den skulle sådan være på størrelse med en elefant-agtig. Mm. Og den er der rigtig mange øjenvidneberetninger af. No. Og der er mange, hvis du kommer ned og spørger de lokale dernede i de områder, der siger, ja, det findes. Ja, den er derude. Ja. Problemet med det er, at der er vi igen lidt ud af den der metafysiske. Ja. Altså, det igen, snakker du sådan i overført betydning, eller snakker du i bogstavelig betydning? Har du faktisk set det? Altså, ved findes du bare, det reelt, det her dyr? Eller er det bare sådan, at du, finder, at du ser den i åndelig forstand? Ja. Og der er det lidt svært med de lokale, fordi de er meget sådan åndelige, og du ved, har meget med magi stadigvæk og sådan noget. Så det er svært at få en ordentlig forklaring på det. Jeg kunne også forestille mig, at hvis den ældste i landsbyen siger, at den er der, så er den der. Altså, så tror de andre også, at den er der. Mm-hmm. At den ligesom går ja, i fortælling. Ja, de spørgsmål ved det. Nej, nej. Men altså, man kan sige, at nu har jeg også selv arbejdet en del i sådan Afrika og Indonesien og sådan steder der. Det, altså, jeg ved også, lokale er også glad for at fortælle noget over historien. Ja. Jeg siger, når der kommer en hvid mand og spørger sige, med håb i øjnene, ja, og så er det sådan, ja, ja, lige derude. Præcis. Ja, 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 selvfølgelig. Så, I don't know. Men at der faktisk ligger en dokumentar inde på DR, der hedder Jagten på den sidste dinosaur, hvor Christoffer Knut, som er leder af Knuttenborg Safari Park, han selv finansierede en ekspedition derned for at lede efter Mokele Mbembe. Og der tog han så en DNA-forsker med. Og det var faktisk meget smart ting, fordi så DNA, dyr, der lever i vand, de efterlader DNA-spor i vandet, som kan spores flere dage efter. Så de sejlede sig rundt på den her sø, hvor man mener, at Mokele Mbembe lever, og så fandt de sig ud af, altså tog prøver fra de forskellige floder, og der fandt de sig ud af, at faktisk nogle af floderne havde ny DNA i, DNA, som ikke var kendt. Ja. Men da de så kom hjem og analyserede det, så, ja, spoiler alert, de fandt ikke dinosaurerne. De fandt noget andet. Det lader jeg være med at spoil. Ja. Så hoppede ind og se den. Ja, det er faktisk en god dokumentar. Ja. Meget spændende. Og det er sådan nogle ekspeditioner, jeg elsker at være med på også. Altså, det vil jeg også elske sådan noget der, fordi jeg har selv været på ekspeditioner, hvor vi er ude og lede efter sådan nogle meget sjældne dyr. For eksempel træleopard på Borneo, clouded leopard, som sådan en lille leopard. Man ved, den findes. Du ved, de har fanget dem, og de har studeret dem, og de fanger dem også jævnligt i fælder. Men at se dem, det er sindssygt svært. Altså, vi havde sådan nogle fotografer med, som havde brugt 30 år på at lede efter den her leopard, for at få et billede af den, og ikke prøvet det. Vi havde også snakket med den førende forsker inden for malaybjørnen, Sunbears, og han siger også, altså han har arbejdet også i 30 år med det her, og været den førende ekspert inden for det. Han har set én i vild natur hele sin karriere, ikke? Og han har virkelig boet derude i flere måneder i junglen. Ja. Så det fortæller også lidt om, altså hvis dyr, som man ved findes, er så svære at finde, hvorfor skulle der så ikke findes små bestande? Ikke? Altså man siger også sådan, de der Sumatra og Borneo næsehorn, det er jo også nogle små bestande, der er tilbage, ikke? Og det er derfor, du aldrig ser dem. Ja. Så derfor, altså, hvis en bestand har overlevet, det sagde de også i dokumentaren, at det der område omkring i Kongo, det der sumpområde, hvor Mokele Mbembe skulle leve, jamen det har faktisk ikke ændret sig meget, siden dinosaurerne var der. Så klimaet har ikke ændret sig lige der. Nej. Så i bund og grund, kunne der godt være en bestand derinde, langt inde. Og fordi det er så ufremkommeligt, så er det ikke så, altså, der har været ekspeditioner inde, men de er der jo kun lige et par dage, og så er de tilbage. Og hvis det er meget sky dyr jo. Ja, det er det. Og de der lokale, de så, og så, altså, de er jo så overtroiske oveni, ikke? Så de er jo ikke her, at man går for langt ind. Nej. Så man kan aldrig rigtig helt få lov til at undersøge det helt igennem. Nej. Men altså, de fandt ikke noget DNA, så ja, yeah, I don't know. Men hvis vi lige bliver ved dinosaurer, så er der også en i Papua New Guinea, hvor det er sådan en flyveøgle, en pterosaur. Ja. Og den er også helt op til nyere tid blevet observeret af forskellige ekspeditioner og lokale. Altså, den er også bare sådan en myt, der ikke vil dø. Ja. Og den hedder Rupen. Rupen. Ja, altså, det kalder de den. Ja. Og det er så sjovt, for der fandt jeg sådan en hjemmeside, hvor de, og det er sådan noget kryptozoologi, jeg er blevet kritiseret for lately, det er, at
at der er nogen, der bruger det som argument for creationism. Mm. Altså Bibelens Genesis, ja, med at Gud han skabt alle dyr på én gang. Og det er vil så sige, at de kan bruge det her som ammunition. Hvis de kan finde en nulevende dinosaur, så mener de, at det kan bevise, at første Mosebog har ret, at Gud har skabt alting, og at der har været, dyrene har levet samtidig på jorden hele tiden. At dinosaurer faktisk aldrig er uddøde. Ja. Men ja, remains to be seen. Mm-hmm. Hvis man så skal tage et argument for den her extinct, not extinct teori, så er det, som alle kryptozoologer gerne ynder at hive frem, det er den blå fisk. Ja. Den blå fisk, det var sådan en, som alle forskere, man havde fundet fossiler af den. Men altså, der var sådan en kæmpe hul i fossil record, altså igen millioner år, jeg tror det var 4 millioner år eller sådan noget. Millionvis af år, hvor man ikke har fundet nogen fossiler af den her fisk. Og så lige pludselig i 70'erne, så fanger man den i Afrika. Ja. Så lever den stadigvæk i millioner liv, ikke? Og det er jo virkelig bare sådan en living fossil. Ja. Og det siger, hvis den kan eksistere, jamen, hvorfor skulle der så ikke eksistere øjler og dinosaurer, som stadigvæk har overlevet? Det er præcis. Så altså, det kan jo ske. Og det igen, det der havet er stort. Who knows? Det sidste kategori, som jeg lige vil nævne også, det er så sådan nogle menneskelignende eller abelignende ting, som også er sådan lidt måske fra en anden tid, som har overlevet i spredte, hvad hedder det, i små folkeskoper. Og en af dem, det er jo så den her berømte Bigfoot, Sasquatch. Nej, det her, det er så lige, det er også en af dem. Ja. Men det der, det er Yeti'en. Nå, Yeti'en, ja. Ja, det er den afskyelige snemand, og den findes jo i Himalaya-bjergene. Ja. Og Himalaya-bjergene er også meget ufremkommelige, og mange af de her øjenvidneberetninger er også for lokale. Ja. Som du ved, har været med deres jagtokser, og så lige pludselig er der kommet en yeti ud, og begynder at jage deres okser. Og den beskrives jo som sådan et stort, menneskelignende, behåret dyr med lange arme, som går lidt som sådan en gorilla. Mm. Og gorillaen blev faktisk også opdaget ret sent. Den er ikke sådan, det er sådan en nylig opdagelse, fordi den lever i sådan meget ufremkommende områder. Og i Himalaya findes der jo store skovområder, som ligger for foderne af bjergene, hvor det er meget ufremkommeligt og sådan noget. Så. Og der siger man, at yetien den har sådan en hyl også. Mm. Og det er der mange, der mener, at de har hørt, når de er på bjergbestigning. Det kan jeg huske, der er jo lille Tintin i Tibet, lydbogen, der kan man have det der hyl på, det synes jeg var mega fedt. Og den er med, der møder Tintin i Yeti'en. Ikke for, at det skulle være bevis for noget, men det er fedt. Og der har man også fundet fodspor, også meget berømt, og taget billeder af det op i sneen. Igen i sådan nogle fuldstændig ufremkommelige egne af Himalaya-bjergene på siderne af Mount Everest, har man fundet store spor. Okay. Hvem skulle sætte de spor? Ja, det kunne man så, ikke? Ja. Fordi det er jo ikke, fordi der lever nogle dyr deroppe, man den ellers kender. Det er jo ikke, det er jo mega højt op, der er jo ikke så meget ilt og sådan noget. Så igen, det kunne måske godt være. Og den anden, den amerikanske udgave, det er så Sasquatch. Mm. Bigfoot hedder den i USA. Sasquatch i Canada. Og det er jo så igen den der, hvor vi krydser ind i den der lidt metafysiske. Fordi der sker de der lokale indianer, de mener jo, at ja, man skal ikke gå på jagt efter den. Den ligesom skovens ånd, den repræsenterer naturen, og man kan ikke messe med det. Og der har jo så været mange hoaxes, altså fupnumre igennem tiderne, hvor folk har sat aftryk af spor, der er den her berømte film, hvor han går og vender sig. Det mener jeg er blevet debunked. Ja, det var bare en mand i en kostyme. Og ja, så der er mange, men altså, du nævnte, at du kender folk, der stadig... Ja, altså, da jeg var udsendt med amerikanerne, der... Men han glæder sig til, at han skulle hjem, fordi at, nu har han samlet penge nok. Til at, altså han brugte sin udsendelse på, selvfølgelig også. Men nogle af de penge, han tjener med den udsendelse, der skulle han simpelthen med hans kammerater i en måned til den der område, hvor den var, og så skulle de rende rundt og lede efter The Sasquatch. Ja. Han troede, altså han troede fuldt og fast på, at den stadig var der. Ja. Og han begyndte at fremvise beviser. Kan du ikke også se det, og det og det, og det, og det, og var sådan lidt, jamen undskyld, men lige Canada, USA, så har han nok skudt den, hvis jeg har set den, ikke? Og altså, han troede fuldt og fast på, at den var der, så ham og hans venner, de tog simpelthen en måned, når han kom hjem ud af den skov der, og så campede de i den skov der for at finde ham. Okay. Med videokamera og udstyr og altså, hele Munchausen. Ja, sådan lidt, du ved, jeg kan godt lide at campe i skoven, uden til at være og se rigtig dyr. Ja. Men det er jo det der fedt at have den der lille sådan tvivl, hvad nu hvis vi lige ser Bigfoot, altså man ved aldrig. Så jeg sagde, det kunne jeg også godt finde på at gøre. Altså jeg vil sige, hvis jeg lige pludselig så Bigfoot, så tror jeg ikke, du vil se mig. Så vil jeg bare sagt, se. Ja, man ved ikke helt, hvor man går ind til, men altså det første, jeg ville tænke, det var nok at tage et billede. Ja, et ordentligt billede i fokus. Lige præcis, og ikke rystet. Ja, præcis. Men ja, det er der ikke, der er ikke kommet sådan en utvisteligt bevis. Nej. Min favorit conspiracy theory omkring Bigfoot, det er, at der er sådan en Star Wars-tegneserie, hvor
tusindårsfalken kommer til jorden og styrter ned, og så bliver Han Solo dræbt af de lokale indianer, og så løber Chewie ud i skoven. Så det er faktisk en Wookie. Så det er min teori. Ja. Der er faktisk også en russisk udgave af Bigfoot. Ja. En Alma, og den findes sådan i rundt i den hele Centralasien, men primært forbundet med Rusland. Og der er altså teorien, at det er faktisk et menneske, altså et skovmenneske, som er måske nedstammet fra neandertalerne. Mm. En menneskebefolkning, som har overlevet, så de kalder den også sådan det vilde menneske, ja. Som har overlevet i sig selv, så det er ikke, altså, det er ikke aber, men altså mennesker faktisk. Andre mennesker, som har lidt mere, altså en anden genetisk sammensætning, på grund af den overlevende neandertaler. Det giver også mening et eller andet sted, at det måske... Altså. Jo, men altså, jeg tror, der er mange, der er begyndt at anerkende, at neandertaler og homo sapiens har parret sig med hinanden, ikke? Altså, så der kan jo godt være nogen, der har stadig lidt neandertaler-gener i sig, spor, ikke? Og så kan det jo godt være, der er nogle befolkninger, hvor der har været flere neandertaler end homo sapiens, og så sådan, ja, I don't know, men altså, det er jo lidt svært at bevise. Ja. Men altså, med DNA-beviser har man jo så debunket mange af de her ting. Der var mange folk, der sagde, at de havde pels, de havde fundet i skoven, som tilhørte Bigfoot eller Sasquatch. Og det har man så bare sagt, nej, det er rev, og det er en hermelin, en jærv, du ved, debunk det, men altså det, i og med, at de her naturområder er så store, i og med, at der er mange sjældne dyr, man bare ser så sjældent, så kan man jo ikke debunk det per definition. Mm. Altså, du kan jo ikke sige, at Bigfoot eksisterer, eller at Yeti'en ikke eksisterer, men indtil den er bevist, den eksisterer, så som videnskabsmand må man jo sige, jamen, så kan vi ikke rigtig gå ud fra, at den eksisterer. Og det problemet med kryptozoologi er jo, at som vi nævnte i starten, det er anekdoter det hele, ikke? Det er folk, der siger, at de har set det. Men ja, der var ham her, så Henry Johnson, der synes, han har set en junglehest i Uganda, skoven i Uganda. Og han blev ved med at sige, prøv, jeg har set, der er en junglehest her. Og kan man sige, ja, han var meget, kan man sige, rig dengang, så han var det højere folk, som man kaldte det, ikke? Og han blev ved med at skrive hjem til England, prøv at jeg har set noget, og de sagde, ja, du er tosset, der findes ikke jungleheste, for hvor skulle en hest lave ude i junglen? Ja. Altså, der giver ikke mening. Ja, ja lige præcis. Og så, jeg tror faktisk, det var i 1901, der fandt han så det her kranie af dem, og tog det med til England, og sagde, haha, told you, ikke? Og så sådan lidt, måske, du kunne også have lavet det selv, og de troede virkelig på ham. Ja. Han brugte 40 år, på at finde den her junglehest og finde bevis på den. Men han så kom ind med det her kranie, så tænkte de, okay, vi må nok heller lige se, om det findes og sådan noget. Ikke? Og så havde de jo så også fundet den. Og det var så den, man kender i dag, som hedder Okapi. Det handler også med her. Ja. Som eksempel. Lige præcis. Og den findes altså. Den findes. Han har ret. Han har brugt 40 år på at overbevise folk om, hvor der er en junglehest. Ja. Og Okapien har jo faktisk været et logo for det internationale kryptologi samfund. Ja, men det er jo også en succeshistorie. Lige præcis, ja. He was right. Lige præcis, så de har jo faktisk brugt den her junglehest, som man troede i mange år, at ikke fandtes. Ja. Og i dag, der siger man, det er jo bare en Okapi, jo. Ja, kan du forestille dig, hvor meget, hvis de finder en af de der dinosaurer, hold nu kæft. Og, det kommer aldrig til at... Men altså, jeg synes, det er fedt, hvis det fandtes, og den der Mokele Mbembe og sådan noget. Ja. Det lige pludselig dukker op, og man får billeder af den. Lige præcis. Wow, det er sygt. Jeg tror måske også, altså, det var fedt, men jeg tror også, det vil gøre mere skade, fordi så vil folk bare sige, nu skal vi have fedt. Den der creationism, den begynder så at få lige pludselig fart, ikke? Lige præcis. Altså, for det behøver det jo ikke nødvendigvis. Altså, det kan jo godt være, ligesom den blå fisk, altså, det kan jo bare være dyr, man troede er uddøde, som bare har overlevet sådan en lille isoleret lomme. Det betyder jo ikke, at de er blevet skabt samtidig med mennesket. Nej. Og at jorden er 10.000 år gammel, ligesom de tror på i creationism. Ja. Så det, altså det, på den måde kan du ikke bruge det som argument. For det, fossilerne vil jo stadig tale deres eget tydelige sprog. Ja. Og det gør de jo den dag i dag. Ikke? Det er præcis. Og der er jo stadig mange huller. Det vil sige, der kan også være mange dyr, der vi ikke kender endnu. Og det er der jo, som vi sagde i starten, der bliver jo hele tiden blevet dyr, men primært insekter. Ja. Men man ved aldrig. Nej. Og jeg synes, at det er fedt, altså, når man har været i sådan nogle ødemarksområder som Grønland og sådan nogle steder der, og du ser, hvor stort det er, og sådan noget, altså, der kan jo sagtens løbe ting rundt derop. Altså, selv med satellitter og sådan noget. Altså, jeg ser jo sådan en yeti, for eksempel, hvis den bor inde i en skov, så vil du ikke kunne se den op fra. Så du skal jo ind i skoven, ikke? Og hvis den er mega ufremkommelig, så kan du ikke være der så langt til gangen. Ja. Så, I don't know. I want to believe. Ja, lige præcis. Vi må lave en afsnit, hvor vi tager ud og leder efter dem.
Ja, ja, men det er faktisk også nogle af de der herregårde, der har, jeg kan huske Bangsbo, der var også snak om, der var sådan en lindorm i voldgraven. Ja, det er rigtigt, ja. At du boede en lindorm. Ja. Så der var faktisk nogle af de der altså herregårde og sådan noget, hvor sovnene også er sådan nogle dyre sovn. Ja. Der var også hesten på Østergaard Midler, nej, undskyld, hunden. Ja. En hund, der går igen. Med kæderne, ja. Så det er igen det der helhest, helvedeshund. Ja. Og så med katten og heksen og alt det der, ikke? At, ja, der er noget med dyr og savn og metafysik. Og det er igen det der med, at dyr har nogle sanser, som vi ikke har. Vi kan ikke rigtig kommunikere med dem en til en, du ved. Så der er meget der med, at man tillægger dem metafysiske egenskaber. Ja. Men det er så derfor, at kryptozoologi mange gange bryder sammen, fordi det er det eneste, de har som bevis. Det er lokale, som fortæller om det, og som, hvor man ikke helt altså, vi er lidt vage omkring, er det et egentlig dyr, eller hvad er det? Hvis man snakker pros og cons ved kryptozoologi. En anden ting, der taler imod det, det er det her med, at de samme dyr dukker op forskellige dele i verden. Mm. Fordi hvis det var et dyr, der levede der, så ville det nok ikke leve sådan så udbredt. Og så er vi ude i det der med vandresavn igen. Altså når det er savn, der sådan dukker op forskellige steder, så taler det sådan lidt imod, at der skulle være noget i det. Og det er der jo mange tilfælde på. Men en anden, og det er sådan sidste, jeg lige vil sige, altså det er så en sidste kategori, man kan sige, som også hører ind under kryptozoologi, det er noget, altså når det er sådan en misplaced animal, altså et dyr, som dukker op et sted, hvor det overhovedet ikke burde være. Og der er vi igen tilbage i good old Jutland, den jyske spøgelseskat. Ja. Har du sådan hørt om den? Nej. Men det er sådan en, at der har været ufattelig mange sightings igennem, helt tilbage til sådan 70'erne, 80'erne, og helt op til nyere tid, altså sidste år. Inden for de sidste par år har der været set et stort kattelignende dyr i Jylland. Altså, mange øjenvidner beskriver det som en puma. Nå, ja, den har jeg hørt om, ja. Den sidste, altså, sidste jeg så det, at det skulle være set ud i Karup, lige herude. Ja, præcis. Jeg har været ude med mykamera lede efter det. Der kan jo være forskellige årsager, ikke? Altså, er det puma, der lever vildt i Danmark? Det er nok usandsynligt. Ja. Er der en eller anden sort marked for kæledyr et eller andet sted i Jylland? Ja. En eller anden bondegård? Eller en, der er stukket af i for en zoologisk have eller sådan noget? Jamen, ja. Det er jo tit, altså, det hører man tit om i udlandet, ja. At folk de har eksotiske kæledyr, ja. Som de har geparder, ja. Puma og panda og sådan noget. Og så snart de bliver for store og for farlige, så sætter de dem bare fri. Foregår det i Danmark måske? Altså, Jylland er også, har jo mange store tomme områder og mange store bondegårde, ja. Så det kan man jo ikke sige. Kan jo godt leve, altså i realiteten kunne jo godt leve, at det er vildt, vi har. Ja, men det kan jo være, der er et avler dem et eller andet sted, og så slipper de dem bare fri en gang imellem, og så er det så det puma, man ser, men stadigvæk. Man kan sige, vil jo ikke være, altså hvis virkelig var en puma, ville man så ikke kunne fange den, altså. Ja, det tænker jeg også. Eller finde livet af den. Så stor er Jylland jo trods alt heller ikke. Det er jo ikke ligesom Canada eller Himalaya. Nej, præcis. Men jeg synes, det er stadig spændende, og også det der med, at det er over en årrække, det er stået på, ikke? Men altså, jeg læste også for eksempel, at der er en kænguru-lys på Lolland. Ja, det var den løs i et par år, tror jeg. Ja. Og den har også bare overlevet. Altså, det kan godt overleve i naturen. Ja. De regner med, at den vil dø, ja. Det er rigtigt, ja. Men den har man jo ikke sådan fanget, eller men det er fordi, man har ikke prøvet at fange den. Nej, lige præcis. Altså, jeg husker, da jeg boede ude ved Aarhus, der var også en agerhøne løs på et tidspunkt. Det var sådan i lokalpressen. Ja. Det var sådan, at den var sluppet væk. Ja. Og så blev man set forskellige steder, du ved. Så det er nok bare, fordi folk har måske eksotiske kæledyr, og så slipper de jo sted. Men ja, det er spændende. Ja, det er sådan. Ja, det kunne godt se en puma i Danmark. Det kunne også. Og det er sådan den måde, folk beskriver det på, med den der meget tykke hale og sådan noget. Det er virkelig klokkeklart en puma. Men der er også bare nogle skeptikere, der siger, at de har bare set en stor huskat. Ja. Jeg vil sige, ude på landet, der kan huskat også blive ret stor. Ja, ja, hvis der er en norsk grovkat, eller hvad de hedder, de der. Ja, nogle af mine venner, de har sådan en ordentlig. Ja, det er præcis. De er simpelthen også blive store. Ja, der kan man godt blive, hvis man lige forveksler afstanden og sådan noget der, så kan det godt måske ligne en puma. Ja. Okapien, fandtes. Det er to farver plus. Findes de andre. Ja. Go look. Lige præcis. Send os nogle billeder af dem. Hvis I har selv har en oplevelse, hvis I har set spøgelseskatten, så lad os endelig høre, hvis I har nogle... Eller helhesten på i Odense. Ja, eller hvis I selv er kryptozoologer, vil jeg gerne høre ind og høre jeres argumenter. Meget gerne. Og ligesom argumentere for, at de her dyr faktisk findes, og ja, hvad er muligheden for, at vi egentlig finder dem, og hvad skal vi gøre? Ja. Vi vil meget gerne snakke med jer. Så... Sige til, og skriv i kommentarerne, hvad I tror findes, og hvor det findes, og hvad I har set. Yep. Så kan vi tage det op i et andet afsnit. Og nu kommer en lille reklame. Hvis I vil se vores live videoer, fra, vi skal ud og undersøge, eller andre hvad hedder sådan noget, talkshows. Ja, det her talkshow er blevet live streamet, kan vi lige nævne igen, på Patreon. Yes. Så der er en description in the link, som man siger. Ja. Så hop ind og tilmeld jer, og så støtter I også til at være netop, måske kan tage ud og lede efter de her dyr her, eller tage ud i verden og undersøge. Så det er jo fedt, og der er en masse benefits ved det. Men hop ind og kig, og så vil jeg sige tak for den gang. Ja. Tak fordi du gad at komme igen. Det var slet. Og til vi ses næste gang. Det skulle det være en anden gang. Ja, ikke? Indtil vi får andre gæster. Ja, lige præcis. Men tak fordi I så med, og pas rigtig godt på jer selv.
Hej. Peace.